Ja? Ja, det er så er der altså pakket, så stikker vi til Livigno. Chile. Se. Danmark. Ja. Spain. Kolde goggles, der ligger nede i en rygsæk fra dagen inden. De dukker, sådan er det bare. Så jeg kommer til Livigno lige om lidt, så starter træningen. Der er en quarterpipe blandt andet, og nogle meget kreative rail ting og sager. Det er altså træningsdagen. Og så er der to konkurrencer dage efter det. Jose, how are you feeling? Feeling good, man. So, tell me a little about yourself. Well, I'm a free skier from Chile, down here in Italy. Yeah. It's a pretty weird thing to find, but park is awesome. Just gotta land my run and keep it cool, bro. And what's the name of the jump you just did? The name of the jump? Switch right side 5 to a top 10. Boom. Boom, man. Hvis du vil holde sådan, så jeg lige kan få med i bloggen, at jeg skriver autografer på Anders. Selvfølgelig. Det er permanent. Ja, bare, og det tør du godt. Ja. Og Ditte vil gerne have skrevet på sin telefon. Jeg håber, det ikke bliver tværet ud, ellers må du sige til, ikke? Jeg prøver lige at lægge den ned sådan her. Sejt. Til allersidst, kan jeg så få et billede med dig? Selvfølgelig. Smile or something. These guys hitting the bar the day before a competition, man. Celebrating. Let's see how that works. Yep. See how that works out. Celebrating practice. Boom. Er det ham? Ja, det er ham. Ej, han faldt der, man. God bedring, Rasmus! God bedring! Det er ikke lige det, der var planen. Jeg tror ikke, at jeg har brækket hængen. Jeg tror bare, at den er slået, ligesom den har været før. Men det gør bare skide ondt, altså. Nå. Så er klokken 12:15 om natten, og jeg har brugt sammen med min fars bil. Udstødningen, der lige er rådet en tur. Jeg lige fik lidt mere. Jeg har sovet en gang halvanden time. Man ser altid ting, når jeg er når man lige er det. Jeg må nok sove lidt videre, når jeg kommer hjem til Karo. Det generer mig bare. Ja, så. Okay, det var pjat. Jeg øver mig i at strække mit ben ud. Fordi det gør sådan lidt ondt. Jeg kan ikke komme helt ud i strækket. Jeg kan faktisk heller ikke på højde fuldstændig. Men det skal bare øvelse til. Jeg kører en 3-4 gange om dagen, hvor jeg ligger på ryggen og strækker. Og så tager jeg lige en time på den her. Nye kondicykel. Nye brugte kondicykel, jeg har købt. Jeg er pissegod.